mit navn er Brian. Du er landet på den danske brummebasse i min kanal. Velkommen til. Jeg går ud i garagen, for jeg har noget, jeg skal have fyldt med vand. Det er mit garageprojekt. Det er færdigt. Yeah! Så nu skal vi se, om det også holder til det, jeg har håbet på, det skal holde til at kan love det. Det har holdt til at love det noget. Så det gør vi. Vi fylder lige skidtet med vand. Derinde et eller andet sted skulle der stå en vandkande. Det gør det så ikke. Derinde et eller andet sted skulle der stå en vandkande, det gør det så åbenbart ikke. Hvor godt kan I se mig? Hvor skidt kan I se mig? Ej, I kan ane jer der, et eller andet sted. Så ved jeg faktisk ikke, hvor den er henne. Skal vi lige kigge altså lidt omkring. Men det er den her, vi skal have fyldt med vand. Det bliver så godt. Jeg har fået min vandkande. Det står lige der. Jeg skulle slet ikke så langt. Det er det der med at have blindøjne, når man skal se noget, så kan man ikke se det alligevel, fordi det ikke er der. Eller, det er for tæt på. Tilbage over i huset. Hvis vi har mange liter der i. Det holder tydeligvis ikke tæt, så der er ikke grund til at smide mere vand i. Så er der tis! Så er det op på tegnbræt igen nu. Så er der jøl og pangel. Næste projekt i dag, det er sådan set at få slået noget græs. For det vil være langhåret igen. Så det skal vi også gjort. Ja, vi skal have græsslåmaskinen ud, og jeg vil så også lige se, om jeg kan finde... Jeg har fundet nøglen faktisk. Et eller andet sted. Jeg har fået solbriller på, det er skønt. I stedet for det pjat med at blive blændet. Og det kan I godt se, den er altså noget langhåret. Den skal klippes. Det bliver skønt. Prøv at trække den ud, kan vi det? Jeg er spændt på at se, om der er brændstof nok på. Og jeg er spændt på at se... jeg kan se, at vi har et fladt dæk herovre på den anden side, så vi skal nok have noget luft i. Skal det virkelig være en udfordring hver evig eneste gang, jeg skal slå mit græs? Jeg skal have den lader på. Det kan efterhånden godt tyde på, at der er bare intet liv overhovedet. Kæft, jeg vil være træt af det her, mand. Hver gang jeg skal slå græs, så skal jeg lige have laderen på. Så det gør vi bare. På med laderen, der er ikke andet at gøre. Vi skal også huske at bremse den. Ellers så stikker den bare ned i bakken. Sådan der. Så må vi også hulle at få puttet noget luft på dækket. Og kigge om der er brændstof i tanken. Det kunne vi også lige gøre. Fordi så ved vi det hele, det er som det skal være. Den er der. Så det skulle vel være rigeligt. Nå, så var du ikke helt penge ud i håndvasken, dengang det gik hen og investerede den lader alligevel, så det er jo egentlig rart at vide. For grunden til, at jeg ikke kunne starte den sidste gang, troede jeg så, det var sådan set, at den havde... Det håndtag der. Der er et håndtag lige her. Og det sad deroppe i. Så kan den ikke starte. Sikkerhedsmæssige årsager. Så det er bare lidt træls, når man ikke lige overser, eller når man overser sådan noget. Men så prøver vi lige at kigge på det herinde igen. Akvariet. Så skal vi lige have sat det her op her. Og så skal vi give den en gang klister med. Den skal jeg bruge. Det er frygteligt at have TikTok på hjernen. Det er faktisk ikke særlig fedt. Det er meget ufedt. Det bliver der. Så tror jeg så, vi er klar, og så prøver vi at tage den ind igen, og så ser vi, hvad der sker.
Jeg har lige fået slået græsset, så jeg prøver lige at give den her en omgang mere. Bare for at være sikker, at jeg ikke har overset noget, mens jeg var ude første gang. Så tager lige her den her igen. Og så kører vi lige en tur mere med det her limsnask her. Så længe der er lim i sprøjten, så kan man lige så godt, gøre det, ikke? Så det gør vi lige. Så prøver vi det der. Så ser vi godt, det går. Så er der vandtest i morgen. Altså, jeg vil gerne have slået græsset i dag, men det fik jeg ikke gjort. Og jo, det fik jeg gjort lidt alligevel. Men det begyndte at blive så fugtigt udenfor, så det begyndte at klæbe sig fast i bladene, så jeg kunne ikke køre det længere. Så tog jeg bare toppen, og så tænkte jeg, så tager jeg den anden dag. Men jeg fik startet maskineriet op, så det er det vigtigste af det hele. Lim den her færdig, og så tror jeg bare, at jeg går i seng nu, for nu klokken 35%. Det er ikke rigtigt. Den her sidste kig, det var den 22 et eller andet. Så naboen er nok også træt af, at jeg har slået græs. Og det beklager selvfølgelig naboer, hvis I ser det her. Sorry. Den har stået til ladning siden klokken 6, og jeg tænkte, det var åndssvært at sætte den ned i skuret, for at den kunne løbe død for strøm. For at så lade den op igen i morgen. Tænkte jeg, så kører den lige nu her. Jeg beklager. Dagen i dag er dagen, hvor vi prøver igen, og ser, om den kan holde vand. Og hvis den ikke kan holde vand, så ved jeg snart ikke, hvad jeg skal stille op, faktisk. Det er lidt noget puls. For den har fået en ordentlig gang klister her sidste gang, jeg var på den. Så nu skal vi lige... Vi tager lige en kigger. Vi nøjes ikke med en kigger, vi tager en tester. Vi tester den. Indtil videre, så ser det meget lovende ud. Den er i hvert fald tæt i bunden. Så er spørgsmålet, om vi skal have fokus på bare at have den tæt i bunden. For vi skal ikke meget højere op end hertil. Det ser lovende ud. Det vil sige, at det er en 40 liters tank, jeg har lavet. Crazy! Så skal der ikke mange flere liter i, for den faktisk er helt fuld. Og jeg skal sådan set bruge vandoverfladen til at tage billedet i. Så jeg tænker, det er godt. Det er godt, det her. Den holder. Den holder på vandet indtil videre i hvert fald. Og det er det, det drejer sig om. Det er bare lige, som det skal være. Nu virker det. Yeah! Det er fedt. Det er fedt, det kan jeg godt lide. Det gør nemlig, at vi kan komme i gang med det næste skridt i den her projekt. Fedt! Det har jeg glædet mig til. Rigtig meget for at sige det som det er. Rigtig meget.